Hej og velkommen til en lille video her på min account her. Ja, jeg skal lige vise lidt hvad der er her på den her Japan-funktion og hvad man kan. Og jeg skal ikke summon, jeg skal bare nogle flere strings også. Okay, mit det. Jeg har Super normal Vegeta, Super Saiyan Gohan, GT Trunks Super Saiyan, Goku Super Saiyan 2 og Goku Super Saiyan 1. Og så har jeg characterlisten. Så har jeg en Goten, en Kid Goku her. Og jeg forstår ikke sådan. Og her er summoning eventene. Så ja, når jeg får skaffet nogle flere drinkstones, så begynder jeg på summoning eventet. Så jeg vil bare sige, ses i næste video.